Hej med jer derude. Jamen, så er jeg fuld i gang i årets sidste køreprøve. Det er Katrine. Hun er lige kørt, og jeg er vel lidt i julehumør, ikke? Men jeg står og venter med spænding hernede, ikke? Også fordi, jeg håber godt nok, at det hele bare lige spiller, som det gjorde under opvarmningen. Nu regner det lidt hernede, og der er sådan flere ting, der kan spille ind, må man sige. Det er jo ikke altid, at det er elevens skyld, at det måske ikke lige bliver så vellykket. Men jeg krydser fingre for Katrine, og så er det jo også snart jul. Er det ikke bare hyggeligt? Hej derude. Hej med jer derude. Jamen så gik den dag her også på bedste vis ude i trafikken derude med elever og så videre og så videre. Og så havde vi selvfølgelig den her køreprøve, jeg nævnte tidligere med Katrine. Tillykke med kortet, Katrine. Du drønede jo lige igennem køreprøven uden den mindste bemærkning fra den sagkyndige. Han sagde, at du kørte rigtig godt bil. Så tillykke med det. Jeg havde jo også den der lykkeblus på, som vi talte om her tidligere. Så havde vi jo også lige Kamma, der var til prøve i går. Tillykke med det, Kamma. Du skal selvfølgelig, ligesom Katrine, ud og trille ud i trafikken for at få noget mere erfaring og rutine derude. Men tillykke, og prøv lige at tænke, at det er jo perfekt. Kørekortet der i hus, julen står for døren. Det kan da næsten ikke blive bedre, vel? Hej.